Så du vil filme måske? Ja, kære venner, hjertelig velkommen. Vi glæder os rigtig, rigtig meget hele dagen. Vi har spillet generalprøve i formiddag, så det gik rigtig, rigtig godt. Så nu håber vi, det går rigtig godt igen, fordi vi har rundt i maven og sommerfugle og alt muligt. Ja, jeg har i hvert fald også det. Ja, den er heldigvis kommet igen. En er blevet syg, og lidt nervøs, det skal man være. Nu er der det heldige ved dukketeater, så der er ikke nogen, der kan se, hvem det er, der sidder deroppe. Men det er nemlig rigtig heldigt. Der er lige nogle praktiske bemærkninger. Når vi har spist, så går vi ned i SFO'en. Og nede i SFO'en skal I være søde og hjælpe med, at alle jer 0. klasser og alle jeres søskende ikke roder hele SFO'en til. Fordi den gider vi altså ikke rydde op, og vi skulle gerne nå at få lov at låne den igen. Det er sådan, det er godt, at vi har aftalt med 0. A, at enten går man herop og sidder og tegner, eller så går man ud og leger. Nu er det sådan dejligt vejr, så man kan lege på fodboldbanen, og man kan lege på legestativ. Er det en aftale? Ja. Så siger vi tak og værsgo. Nu vil vi gerne fortælle historien om de 3 mørkepulser. Der var engang 3 biler, som boede bag høje hus. De hed lille bukkepose, store mellembukkepose og store bukkepose. De drømte om at gå over engen på den anden side, men de turde ikke. De var nemlig hunderede på den skrækkelige trold. Så kan I jo bare gå derover og æde det dejlige græs. Ja, kan I jo bare. Det tør jo ikke. Jeg er i hvert fald ikke bange. Det er jeg heller ikke. Ja, der skal heller ikke. Nu når det din først. Hvem er det? Rammer på min bro. Det er mindste bukkepose her på vej op på scenen. Kommer til at få. Det er det ikke, fordi du har lidt mange på dig. Åh nej, jeg har kun skærpet. Hvad kalder til mit store bror kommer med min marker. Så jeg går lidt stærkt. Hvem er det, der trækker på min bro? Det er mindste bukkepose her på vej op. Nej, det er det ikke, fordi du kommer og æder dig. Jeg er ude på. Så hvem følger sin store? Ham er der meget lidt på. Følge på, men lad det gå lidt stærkt. Trip, trap, trip, trap. Hvem er det, der trækker på min bro? Det er den største bukkepose. Jeg er på vej over på engen, og den er fed. Den store bukkepose stangede trolden, så den faldt i vandet. Du har slået op ad bjerget for at besøge deres gamle venner. Hvis de løb altid på trolden, nu var kommet tilbage. Og så jer, der er færdige, sætter jeg ned. Den skal vende. Vi vil gerne præsentere. Nej, lad mig lige have rigtig helt langt. Vent lige. Vi skal det her. Vi skal sige.
præsentere de 3 små grise og ulven. Nå, mine kære børn, nu er vi store nok til at flytte hjemmefra. Gå ud i verden og grisen skal. Farvel med jer. Og så gik grisene ud i verden. Og der kommer en dame med noget halv, måske vil have fundet noget af. Ej, der må få noget af dit halv til at bygge mig et hus. Ja, så er det bare det hele. Ja. Så byggede den lille gris der et hus, og skulle så ud og lege, og den var nemlig rigtig dårlig. Og der kommer sådan en dame med et læs grene, måske må jeg få nogen anden. Hey, dame, må jeg få nogle af dine grene, så jeg kan bygge mig et hus? Ja, så er det bare det hele. Og så byggede den lille gris et hus, og skulle til at lege for at spille fodbold. Og så kommer sådan en dame med masse mursten, skal du have brugt. Har du dermed fundet med dine mursten til at bygge mig et hus? Ja, det var det hele. Og så byggede den lille gris et hus, for den var nemlig meget grundig. En dag kom ulven og hans lille søn til byen. Det er nok her, de 3 små grisebørn bor. Og du skal lære, ja. Nej, far, nej, det vil jeg ikke. Det kan jeg ikke lide. Pjat med dig. Her så går vi på spil. Lille gris, luk op. Det vil jeg ej. Jeg vil ikke lege med. Så vil jeg væse til dit hus, falde op og putte dig i en sultne vand. Og så væste og blæste ulven til huset væltede. Men den lille gris nåede lige at løbe ud af bagdøren og hen til sin søster. Ej, jeg får ondt i maven af at puste. Hvor er jeg rasende. Nu går vi hen og hedder den anden gris. Lille gris, luk op. Sådan så vi kan spille fodbold. Jeg tager min lille søn med. Ja, kom ud og spille fodbold. Nej, jeg gider ikke spille fodbold nu. Så vil jeg væse til dit hus falder op og putter dig i min sultne vand. Og så væste og blæste ulven til huset væltede. De 2 små grise nåede lige ud af bagdøren og løb hen til deres storebror. Nu går vi hen og hedder den sidste gris. Nej, far. Nej, du må det ikke. Det kan... Jeg vil gerne lege med dig. Lille gris, luk op. Nej, vi kan tro nej. Nu var jeg også alle sammen. Så jeg væse til dit hus falder om og putter dig i min sultne vand. Og så væste og blæste ulven, men der skete intet. Og ulven var meget forpustet. Hvor er jeg rasende. Nu går jeg op på taget og igennem forstillingen. Og sætter mig en stor skål med kogende vand over lige og kraften til at skulle nok få fat i ham. Og så faldt ulven lige ned i gryden med det kogende vand. Og de 3 små grise spiste ham til aftensmad, da han var kogt nok. Og den lille ulv fik lov at høre hos dem, og de levede lykkeligt Til deres dages ende.
Der var engang en sød lille pige, som havde rødhætte. Hun boede i skoven i udkanten sammen med sin mor og Rød. Alle kunne lide hende, allermest hendes bedstemor. Jeg lavede jeg en lille rød hætte til hende. Den går altid væk fra der, og kalder lille rød. Rødhætte, bedstemor har det ikke så godt. Her er der en kone kære. Kan du gå med til hende? Jeg er så syg. Jeg trænger til noget at styrke mig på. Rødhætte, at du skal gå den lige vej igennem skoven. Og husk at sige pænt goddag, når du kommer ind i stuen. Så går Rødhætte. Goddag, Rødhætte. Hvor skal du hen? Jeg skal hen til min syge bedstemor. Det var da en god idé. Nu går jeg ud og skyder mig en hjort. Rødhætte går videre og møder ulven. Goddag, Rødhætte. Hvor skal du hen? Jeg skal hen til min syge bedstemor, der kære. Hvor bor din bedstemor, lille ven? Hun bor i God tur med den lille har. Rødhætte møder haren. Goddag, Rødhætte. Hvor skal du hen i den bar? Jeg skal hen til min syge bedstemor. Har du set alle de smukke blomster? Du skulle til at plukke nogle til din bedstemor. Men pas på ulven. Det vil være dejligt at plukke nogle til de blomster til bedstemor. Jeg vil ikke sige. Ulven går til bedstemors hus og banker på. Hvem er det? Kom bare ind. Ulven æder bedstemor og lægger sig i sengen. Rødhætte kommer til huset. Hvorfor har du sådan nogle store ører? Det er bedre at høre. Hvorfor har du sådan nogle store øjne? Det bliver bedre at kan se dig. Hvorfor har du sådan nogle store mund? Fordi jeg bedre kan æde dig. Ulven æder Rødhætte og lægger sig i sengen og snorker. Døren står åben. Ikke en larm. Hun lyder bedstemor med hjemme. Bare der ikke er sket Rødhætte noget. Jeg så hende nemlig ude i skoven. Jægeren går ind i huset og finder ulven snorkende i bedstemors seng. Jeg vil skyde den. Måske har han et bedstemor. Jeg skal fra dig maven op i stedet for. Fantastisk. Og Rødhætte har lært, at man skal gøre, hvad ens mor siger.